Mathias Keller, allerførst så er det rigtig dejligt at se dig igen. Hvordan har den her periode været for dig? Den har været rigtig svær, det er vi godt klar over. Men hvordan har du haft det rent psykisk? Det har været hårdt. At det betyder meget for mig. Og så, altså det har været hårdt. Men altså nu gælder det bare om at komme ud og se nogle processer. Og så bliver jeg forhåbentlig mere glad. Du har snakket meget om det her med motocrossen. Den betyder rigtig meget for dig. Hvordan kan du være involveret i sporten fremover? Altså, det kan foregå ved, at jeg laver sådan nogle træningsskoler, og så træner folk på dem, og så kan jeg komme og hjælpe på nogle andre, og så kan jeg bare hjælpe på dem, som betyder noget for mig. Hvor langt er du sådan rent fysisk? Hvad har du problemer med nu? Altså, jeg har mange problemer med min højre hånd og mit højre ben. Altså, alt det højre side, det har været larmet. Så vil jeg nok sige, at jeg er under 50%. Og hvad er sandsynligheden? Har lærerne snakket noget om? Hvad er muligheden for dig? Kan du komme helt tilbage igen, eller hvordan er det? Ja, de er ikke til at sige noget til mig allerede nu, fordi at det er rimelig hurtigt at sige det, men altså, jeg håber sådan set, at jeg kan komme helt tilbage. Men det her med at komme tilbage ind i de normale rammer, det er vel også noget, der flytter noget hurtigt? Det ja. Der med at flytte hjem og så videre igen, ikke? Jo, det er det. Det betyder meget, meget for mig at flytte hjem, også til min kæreste. Sådan altså, det betyder meget for mig. Nu er du så i Slagelse i dag for at se motocross. Hvordan har kroppen det med det? Ja. Altså, det betyder meget for mig, fordi at der er også nogle venner, som nu kører. Og jeg håber sådan set, at Nicolaj vinder mig selv. Jamen, det har du snakket lidt om, og han var jo oppe i tidskværden. Nu optager vi jo det her inden de to heats, så vi kan jo godt lave et lille vedmål, eller hvordan og hvorledes. Men skal vi ikke også sige, skal Nicolaj være dansk mester i år, så skal han angribe i dag, for han har 6 point bagefter Kasper. Ja. Og han skal sådan set vinde begge heat i dag også, fordi så har de her point. Ja, så hvis han er blevet nummer 2 i begge heat, så glummer du dig rigtig meget, fordi det har de optaget inden. Sands også. Mathias, det er dejligt at se dig igen, og velkommen tilbage. Det er jeg glad for. Mange tak.